talkshowet andet december. Er du galt et line-up, jeg har lavet den her gang. Sebastian Klein dukker op, vi kender ham alle sammen. Så kommer intet mindre end en af Danmarks absolut, i min mening, bedste nyhedsværter, Cecilie Beck. Godt lige, hun er sådan en, der står op for sig selv. Glæder mig til at slutte med hende. Så kommer krimiforfatter og tv-værten Janni Pedersen gæster mig også i sofaen. Der kommer også overraskelser både for øjne og ører. Altså, arrogant, et stjernespækket lineup. Så jeg synes, du skal købe billetter. Hold betaler 2. december. Så skal du gå ind og se talkshow.